Lystfiskeren Holger, der bare ønsker at styre sin båd sikkert over bæltet, og ellers ikke har lyst til at være TV-stjerne, lægger kursen fra Stigsnæs og over imod Agersø. Han har indvilget i at deltage som bådfører, men vil ellers ikke have noget med programmet at gøre. Og for pokker, det er jo netop en søkyndig mand, vi har brug for, ellers ryger den fri bevægelighed på bølgerne sig jo en tur, og dermed gennemførelsen af dette program. Ude i sejlranden ses Agersøfærgen, der med sin timedrift fra 6 morgen til 23 aften, danner livline imellem fastlandet og øsamfundet. Og har man ikke selv rådighed over en båd, er det praktisk talt eneste mulighed for at komme til og fra øen. Allerede ved indsejlingen til Agersø ser man, at vi er ankommet til en driftig ø. Havnen er anlagt i 1872, og omkring 1910 rummede den 70 hjemmehørende fartøjer. I 1989 udvidede man med en lystbådehavn med plads til 25 fastliggende og 80 gæstebåde. Den seneste lokalplan slår fast, at Slagelse Kommune gerne vil fastholde havnen som en aktiv havn, både for erhverv og for turisme. Lokalplanen nævner også Agersø bys mange bevaringsværdige huse som et samlet kulturmiljø. Og når man lader blikket glide hen over husene, der strækker hals for at spejle sig i branddammen, må man bøje sig for idyllen. Øen, der er mindre end 7 kvadratkilometer, har cirka et par hundrede beboere, og hønsene er ikke inkluderet. Øen har delt præst med Omø siden 1621. Men allerede i 1578 opførtes et lille kapel, der i 1872 blev erstattet med den kirke, vi ser i dag. Men før den tid, tilbage i tiden omkring reformationen, måtte øboerne sejle til Sjælland for at gå i kirke i Sankt Nikolaj i Skanskør. Af samme grund opførtes 2 kapeller til kirken, et til Omøs og et til Agersøs sognebørn. Møllen er bygget af Carl Carlsen i 1892, og han byggede også et bageri på Strandallé i Agersø by 4 år senere. Men vaner og behov ændres i takt med årenes skiften, og i 1959 indstilledes driften af møllen, og i 1976 blev en forfalden mølle overdraget til øens befolkning, der har forestået istandsættelsen på bedste vis.
Storebæltsbroen er en naturlig fortsættelse af færgedriften, der med sine sort-hvide færger har sejlet så længe man kan huske. Men det skyldes nu mest, at vi mennesker har det med at glemme. For ser vi isoleret på overfarten Halsskov-Knuds Hoved, har den altså kun sejlet fra 1957 til 1998, hvor broen tog over. Den smukkeste del af Storebæltsforbindelsen er Hængebroen, der med sine 6.790 meter lige nøjagtigt rækker fra Sjælland til Sprogø. Hvad der ligger vest for Sprogø falder uden for TV Sydsjællands regi, så lad os glæde os over, at den arkitektonisk kønneste del ligger i vores interesseområde. Derovre, på den anden side af denne sejlende kæmpe, ligger Sprogø. Og så er det så heldig, at vi har lavet en aftale med Sund & Bælt, der har givet os lov til at lægge til på øen og få en guidet tur rundt på en ø, der normalt er næsten lukket land. Det første, der møder os, er et skilt, der på de tre hovedsprog, engelsk, tysk og dansk, gør det begribeligt, at her må man ikke lægge til. Men som sagt har vi en aftale, så jeg synes, vi skal gå ind og møde Carsten, der som miljøchef ved alt, hvad der er værd at vide om Sprogø. Velkommen til, Ole. Tak skal du have. Vi må komme over og kigge. Ja, I skal være velkomne. Sådan rigtig. Til synes. Ja. Dog, vi har aftalt, at jeg som gammel historietorte skal tage mig af den historiske side af øen. Herovre på Danmarks mest trafikerede øde ø, emmer det af historie. Sprogø blev dannet i den sidste istid langs isranden, der her for en 14-15.000 år siden strakte sig fra Langeland til Halsskov. Isen havde skubbet store mængder af grus og sten foran sig, som den efterlod, da den trak sig tilbage. Fyn og Sjælland var landfaste med Europa i en periode, til isens afsmeltning fik vandene til at stige, og Danmark begyndte at se mere og mere ud som det, vi kender i dag. Kun de højere liggende områder forblev tørre, og ret nøjagtigt midt imellem Fyn og Sjælland opstod øen Sprogø. Allerede i stenalderen var der menneskelig aktivitet herude, og arkeologiske fund af dyre- og fiskeknogler samt redskaber fra yngre stenalder godtgør, at der har været godt at bo herovre. Øen var for få år siden på 34 hektar, men den fik vokseværk, da Storebæltsforbindelsen blev en realitet. Og i dag, hvor den er mere end firedoblet, dækker den et areal på 142 hektar, gennemskåret af 2,5 km motorvej og jernbane. Øen har en stor population af forskellige hav- og vadefugle, og ikke mindst splittjernen nyder stor bevågenhed herovre. Det vil jeg dog overlade til Carsten at fortælle om. Jamen, nu befinder vi os jo her på Fyrbakken på Sprogø, og noget af det, som jeg synes, der er rigtig spændende, det er selvfølgelig vores arbejde med naturen og vores naturpleje, aktiv naturpleje. Altså Sprogø befinder sig i et fuglebeskyttelsesområde, og det er splittjernen, som i virkeligheden er en af årsagerne til den her fuglebeskyttelse. Splittjernen var oprindeligt tilbage for mange, mange år siden en af de fugle, som fandtes i et ret stort antal. Og derfor er det også en art, som vi gør alt, hvad vi kan for at passe på. Og en af de tiltag, vi lavede for nogle år siden, det var at få etableret et vandhul, som netop skulle sikre, at vi fik splittjernen
til at sætte yngle herovre. Igennem mange år var der som sagt ikke nogen. Tilbage i 2009, hvor vi fik et etableret vandhul, lykkedes det så at få en lille population af splittander på benene. Det skyldes først og fremmest, at vi havde etableret vandhul, som man kan se hernede. Og netop hvor vi i dag kan se, at de første fugle faktisk begynder at trække til her ved slutningen af marts, ser det ud som om, at det også kommer til at virke denne her gang. Splittjernen, den er karakteriseret ved, at hvis den skal yngle sådan et sted som her, hvor der er rigtig mange sølvmåger, ja, så skal den have en beskytterfugl. Og hættemågen sammen med splittjernen er faktisk det makkerpar, som kan skabe ro og balance omkring det, at yngle her. Så i det område der, der yngler hvert år tusindvis af hættemåger og splittjerner. Og sidste år, der nåede vi faktisk succes. Det højeste tal nogensinde, nemlig ca. 1000 par af splittjerner, som ynglede her, og ca. 15.000 par af hættemågen. Det skal sige så, at det er kombineret med en aktiv bestandsregulering på sølvmågen. Fordi sølvmågen, den er en predator, det vil sige, den tager æg, og den tager unger, når den kan komme til det. Og det har vi simpelthen undgået ved, at vi har fået fjernet sølvmågen fra det her område her. Tilbage til historien. Valdemar den Store byggede ca. 1170 det 26 gange 29 meter store vagttårn, der skulle dæmme op for den tids voldsomme sørøveri og samtidig sikre overfarten mellem landsdelene. For, som Adam af Bremen 100 år før udtalte, var Sprogø en røverkugle, en rædsel for de forbipasserende. Venderne, der hidtil havde gjort brug af øen til deres sørøvergerning, blev nu trængt bort af Valdemar, der gjorde en ende på uvæsenet. Fæstningsværket, der er bygget af kampesten lagt i kalkmørtel, har ifølge middelalderarkæologers fund godt gjort, at det nyeste byggemateriale på den tid, nemlig teglsten, også har været anvendt i byggeriet. Borgen har dog ikke haft nogen lang levetid, i det man mener at have godt gjort, at den efter 100-150 år fik lov at forfalde. Og historien om, at den fredløse Marsk Sti i 1280'erne skulle have anvendt stedet som udgangspunkt for sine angreb på kystbyerne, er ubekræftet. I januar 1814 hentede den for konger så grufulde situation, at Frederik den 6. med sit følge var nødsaget i 5 dage på Sprogø. Det var småt med mad og drikke for den kongelige gane, så allerede i maj samme år befalede han generalpostdirektionen til at opkøbe øen, hente 5 bindingsværksbygninger i Korsør og lave et logi for rejsende. Et forrådskrammer blev i den anledning bygget ind i fyrbakken, og herinde er der året rundt en ret konstant temperatur på 7-8 grader. Så rykker vi frem til 1868, hvor der på grundvolden af den højtliggende fæstning blev bygget et fyrtårn, der stod og sendte sit lys ud over det mørke vand helt frem til 1980. Det står som en stadig blinker den dag i dag, men det er nu mest for hyggens skyld. Et lille ydmygt byggeri ligger her op imod Valdemars gamle betryggende mure. Faktisk er det kun et lille stykke mur, der har dannet bagvæg i noget så prosaisk som et gammeldags lokum. Det anses at være opført i forbindelse med fyrtårnet. Lige foran
kan vi se en betonflade, der skulle have dannet underlag for en tysk kanon, da de gæstede os i 40'erne. Men nu, 70 år efter befrielsen, kan vi godt tillade os at betragte det som en del af historien. En anden mørk del af landets historie er de kælderske anstalter. Christian Keller, der var overlæge, oprettede i 1923 internatet på Sprogø for seksuelt løsagtige kvinder, hvis erotik frembyder en væsentlig fare i det frie samfund for udbredelse af kønssygdomme, som det hed i datidens sprogbrug. For nogle mænd var det dog et eftertragtet mål. De lukkede gerne øjnene for kønssygdomme og andre uhyrligheder og vågede sig ud på en tur i robåde for et pikant besøg på øen og nogle minutters nydelse i kvindearme. Kvindehjemmet havde sin pendant på Livø, hvor det var mænd, der blev gemt af vejen på samme måde som kvinderne. Datidens moral var umiddelbart temmelig høj, faktisk så høj, at en mand, der havde en vis position i samfundet, havde lettere ved at vinde gehør end en kvinde, der lod sig lede af hormonernes rasen og blev betragtet som moralsk åndssvag. Pigerne fik en uddannelse inden for landhusholdning, og vævestuen på Sprogø leverede førsteklasses lærred til fastlandet. Pigernes fromme ønsker om bare at leve et helt normalt liv med mand og børn, levede nok hos de fleste, og selv en sterilisation kunne ikke slukke dette håb totalt. Og ønsket gik omsider delvis i opfyldelse, da hjemmet endelig lukkede definitivt i 1961. Udover fuglelivet her på øen, er der også en anden grund til, at øen er svært tilgængelig. Det er omsorgen for den grønbrogede tusse, der lever herovre, og som man gør sig stor umage for at beskytte. Vi overlader igen ordet til Carsten. Jamen, nu er vi så på Gavns Sprogø, og en af de dyr, som vi passer rigtig meget på herovre, det er den grønbrogede tusse. Og det er igen, fordi den har en tradition med, at den har været på Sprogø i rigtig lang tid. Og i forbindelse med de efterfølgende år her efter anlægsperioden, altså driftsperioden, ja, der har vi observeret, at der har været en reduceret bestand på den gamle del af Sprogø. En af årsagerne er, at vi har fået en grøn frø ind, og den grønne frø, den har en tendens til at bekæmpe eller fortrænge den grønbrogede tusse. Altså i vandhuller, hvor den grønne frø har det rigtig godt, der har den grønbrogede tusse det ikke særlig godt. Så her for 2 år siden gjorde vi det, at vi lavede en oprensning af 2 vandhuller her på Gamle Sprogø. Det her, og det ligger lige bagved. Og den oprensning, den havde selvfølgelig til sigte at få forbedret vandforholdene til den grønbrogede tusse. Det vil sige at få lavet nogle bredder, som var mere ideelle for den grønbrogede tusse i forhold til den grønne frø. Det lykkedes rigtig, rigtig fint. Vi kunne konstatere i 2014, at vi havde yngel af grønbrogede tusse i begge vandhuller, så det var rigtig fint. Og her i 2015 og 2016, der laver vi en egentlig bestandsopgørelse, som skal fortælle os lidt om, og det lykkedes 100% at få forøget bestanden her på Gamle Sprogø. Men det håber vi selvfølgelig på. Og så skal siges sammen også, at oprindeligt var der jo ikke en ny Sprogø, og vores forventning til nye Sprogø var ikke, at der ville blive ret mange grønbrogede tusser derovre. Men vi har faktisk et par gange lavet bestandsopgørelser, som viser, at vi har helt op omkring 7.500 grønbrogede tusser på nye Sprogø. Så Sprogø er nok stadigvæk en af de øer her i Storebælt, som har rigtig, rigtig mange, og måske endda til de fleste grønbrogede tusser.
Tilbage til havnen igen må vi lige se den såkaldte midtvejsvarde. Den er bygget i slutningen af 1800-tallet i gule flensborgsten og er placeret ret nøjagtigt midtvejs imellem Sjælland og Fyn. Også den er nu blevet smukt restaureret. Hvis du nu får lyst til at komme herover og se øen med egne øjne, er der altså en mulighed, nemlig de ugentlige busafgange i den varme årstid, der kører op til 2 gange om ugen, hvis der er tilmelding nok. Det er nu tid at forlade øen efter nogle rigtig gode timer herover. Fra nu af vil jeg betale brobilletten med et lidt større smil, for det arbejde, der gøres herover på øen, er ikke gratis. Og når jeg næste gang hører op broen, vil jeg kaste et blik herind og sende en venlig tanke til Sund & Bælt. Turen tilbage til Stigsnæs er indledt. Vi danser lystigt hen over bølgerne og kan efterhånden godt mærke det i kroppen på udsatte steder. Men det har været en begivenhedsrig dag med masser af frisk luft i ansigtet. Så er vi efterhånden ved søvejs ende, og den friske forårsvind har givet farve i kinderne. Ja, jeg tror faktisk, de matcher kuløren på solnedgangen, der endnu engang tager en dukkert derud imod vest, mens vi tager båden op på traileren. Tak fordi du kiggede med.